Nu vil jeg vise, hvordan I kan lave en super lækker ølkage. Den er rigtig nem at lave. Og øllen, den giver egentlig ikke sådan en ølsmag til kagen, men den giver en rigtig god smag. Og den gør faktisk også, at din kage den bliver sådan rigtig svampet og saftig i det. Hvis man kan sige det om en kage, altså. Den er i hvert fald rigtig god, så lad os bare se at komme i gang med den. Det, du skal bruge, det er noget brun farin og noget hvedemel. Og så skal du bruge noget natron, noget kardemomme, og noget kanel og noget stødt ingefær. Og så skal du også bruge en øl. Den her øl, den har egentlig lidt for meget alkohol i forhold til, hvad opskriften siger. Du skal egentlig bare bruge den øl, du kan finde med mindst alkohol i. For eksempel sådan en, er det ikke KB, de hedder, de der juleøl. Og så, jeg starter bare med at blande mine tørre ingredienser. Der kan det egentlig godt være lidt besværligt at bruge en pisker, men jeg vil nok foretrække egentlig at bruge en ske. Når det er blandet rigtig godt, så skal du bare have øllen ned i. Og det skummer ret meget op. Og så skal det bare blandes godt. Jeg fandt så ud af, at det var meget besværligt at bruge en pisker, så jeg skiftede lige til en ske. Og det var meget lettere. Men det var altså en super nem dej. Og du har selvfølgelig husket at tænde din ovn på 175 grader. Nu har jeg så noget bagepapir ned i sådan nogle brødform. Det er jo brødform, man bruger til at bage ølkage med. Og så skal jeg bare have fordelt min dej ned i de to former. Og så skal den ind og bage i 45 minutter. Og så er den egentlig bare færdig. Det var virkelig let at lave det her brød. Eller kage, selvfølgelig. Men for at få opskriften, så trykker du som sædvanligt bare på linket ned under videoen. Og der kommer du ind på min blog, og så finder du opskriften derinde. Så rigtig god fornøjelse, og tak fordi I så med.